De fleste af os danskere forbinder julen med stearinlys, knitrende ild og varme. For lille Kvejs kan varme betyde forskellen mellem at leve og dø. Børn flygter lige nu fra krige og konflikter overalt i verden og har kun det tøj, de går og står i. Del din jul med børn som Kvejs. Giv dem varmt tøj og beskyttelse mod kulden. Læg et gavebevis for Red Barnet under juletræet. Tak fordi du deler din jul.